Goddag alle sammen, og velkommen til den her energidrik-test af smadret en krukketing. af Fire Energy Drink, Fire Energy Drink. som vi fandt i Kiwi. Og jeg har ikke set den før, men så spændende nok ud. Ja, det gør den faktisk. Så ja, lad os åbne lortet. Yes, det tager 21 minutter, der er 7,1 km, når vi skal til Lund. Så fik jeg lige derved. Yes, slag. Det dufter godt, sådan lidt af Red Bull-agtigt dufter det. Ja, eller One. Så den runde der for Rema, den... Ja. Smager også meget af det. Ja. Ja. Den har god eftersmag. Der er meget eftersmag. Meget eftersmag i forhold til, hvis man tænker på Monster eller et eller andet shit, så smager den her meget. Ja, og hvad vil du så give den fra 1 til 5 af stjerner? 4. Jeg vil nok give sådan en 3,5, tror jeg. Men uenergidrik. Den er i hvert fald LAN-godkendt. Ja, den er længe udkendt. Yes. Og så har jeg lige en sidste ting. Det er den her kat. Den kat. Og nu gider den ikke være sammen med os mere. Fuck dig. Men tak fordi I så med, og ja, vi ses i en anden video. Hej hej.